Det vi ser heroppe, det er et af de præfabrikerede betonelementer, som bruges til hele facaden. Man er færdig med at montere den nedre boks, og er påbegyndt monteringen af den øvre boks, som er roteret lidt i forhold til den nedre boks. Man regner med, at elementmonteringen på den øvre del er færdig medio september, hvorefter man egentlig kan begynde at lukke huset og lægge tag på og montere alle